Mit navn er Mette Vestergaard, og jeg er biolog og miljøleder på Femernbelt-tunnel. Naturbæltet, det er en strækning natur, der kommer til at løbe ned fra Rødby Havn og op til Rødby. Det sammenkæder et stort areal, hvor man så rekreativt kan komme fra den ene ende til den anden. Det er et projekt, som er etableret mellem Naturstyrelsen og Femern i forbindelse med infrastrukturprojektet. Naturbæltet, det bliver to skove, løvskove, og så vil der være en åben bæk midt imellem. Så får vi noget klimaskov sammenhængende med det. Den kommer så til at hænge sammen med Næsbækken, hvor vi har faunapassager, ned mod Rødby, hvor vi så kommer til at få en klimaskov mere. Det særlige ved vores klimaskov, det er, at vi får en skov, som lagrer CO2, og som har en højere biodiversitet, et grundlag for, at der kan være mere forskelligt varieret dyreliv. Fordelen ved det her projekt, det er, at vi skaber biodiversitet, vi skaber bynær natur. Borgerne, de kan forvente stier, rekreative områder, picnicpladser, bålplads, noget i den retning, hvor de kan komme ud og nyde naturen bynært.